Hej, jeg hedder Talma. Please, go. Jeg hedder Bjørk. Tak. Og jeg hedder Isol. Jeg hedder Johanna. Og jeg Jon. Og Island er det storeste land i hele verden. Hej, jeg hedder Gud. Hej, jeg hedder Andersson. Ja. Hej og velkommen til Stykkishólmur. Stykkishólmur er en lille by med omkring 1100 indbyggere. Her har vi rigtig mange turister og har mange hoteller og restauranter. Så turisten kan sove og spise. Her vi også har en vulkanmuseum, vandmuseum og den norske hus. Vi ville gerne fortælle lidt om disse tre ting. Det her er vulkanmuseet. Her kan du se malerier og sten. Måske du kan lave noget om Eyjafjallajökull. Det her er vandmuseet. Her er vand fra 24 forskellige gletsjere i Island. Og det sorte hus her er det norske hus. Det var det første hus i Island, som var på 2 etager. Hvert år fejrer vi danske dage. Vi har et stort brassband. Omkring 10% af indbyggerne i Stykkishólmur spiller på et instrument. Du kan reise med en båt til Flatey eller Brjánslækur. Du kan også tage på en seiltur i Breiðafjörður og smage íslensk sushi. Vatna leiða baki og blasir við með hólmurinn. Hann heillandi mér tekur höndum tveim. Ég keyri meðfram Vogsbotni og renni inn í bæinn minn og finn svo vel að ég komin heim. Komin heim, komin heim, komin heim, komin heim. Ég finn svo vel að ég komin heim. Í gamla bænum, gömlu húsin, gamla tíman færa mér. Allt þessi nostalgíu keim. Hjartað fyllist stolti yfir öllu sem að sjá má hér.